Hej og velkommen til denne episode af Checking Nye Mods ud. Det her Clock Maps er perfekt til det. Det vi skal tjekke i dag, det er en maskine, der laver oscillatorballer, hvor du kan køre en snitter til at snitte korn med. Om den skal prøves, og den simpelthen lavede tærform til en laserball, som kommer først, smider ned der ud af pipen, og så ned i der, og så kommer den, bliver den presset sammen her til en rundball, 4000 liter. Bagefter kommer den ud her, bliver rappet. Den bliver til silasse. Det kan du både gøre med korn, og så bagefter skal prøves med græs og hø. Og til sidst så bliver det med en prøvelse af strå, som er frisk høstet. Og der bruger vi denne maskine med den her snitter foran. Og igen, den samme maskine, som kører ned her til multibaler. Og så den bliver rappet til silage. Som sagt, så kan du bruge det til hø, korn og fede strå. Men nu hopper jeg op i den her krone her, og vi starter med at tænde botten og bagefter unfold maskinen. Så unfolder vi det forreste. Og så tager vi pipen. Den skulle gerne finde den. Det gør den også. Så unfolder vi sådan der. Så skulle det hele faktisk være klar til at køre. Jeg prøver at se, hvor meget jeg kan høste af den mark her. Den er da unfoldet. Sådan der. Nu er den. Og starter maskinen op. Og hvorfor vil den ikke høste? Ejer vi ikke det her land her? Nej, ikke så det til. Der og der. Så skulle der vist ikke være nogen. Se, og så spytter den der ned i alt det der. Og den laver en silage skråstreg bejle på 4000 liter, og der kan være omkring 10.000 liter i det lille rum, hvor pipen den sprøjter tjaft ned i. Og nu er den første bejle på vej ud, som man kan se. Og du kan køre, selvom den arbejder, så spytter den selv af, og det hele. Og den presser. Den næste er allerede klar. Og jeg skal lige huske at trykke den ned. Og så kommer den næste ud. Og det gode ved den her krone er, at hvis der ikke er plads, eller plads til mere, da den er fuld, så gemmer den bare noget til senere. Og du kan sætte unfold på, sådan så den selv gør det automatisk, så du ikke skal gøre noget som helst selv. Og nu er den stoppet, og så popper den ud med en næse. Og
Og det er allerede gain 2 baller, 3 baller. Det er i hvert fald en nem måde at få hurtige tilladelseballer ud af det. Nu kører jeg lige ned for enden, og så hopper jeg over i John Deere og prøver at slå en eller to gange op og ned, og så prøver vi at lave stemme af græs ud af den. Og bagefter prøver vi at lave øje ud af det. Det er en lidt anden måde at lave baller på, end den sædvanlige i FS19. Utrolig god grafik på at frappe selve ballen på. Det var så lige den næste. I hvert fald hvis man spiller selv, så er det utroligt nem måde at lave en balle på, i stedet for at man skal have så mange instrumenter. Lidt beskidt blev den, men sådan er det. Nu hopper jeg lige op i den her John Deere og starter den op og folder de her dejlige maskiner ud. Jeg skal lige prøve at se, om den spreder det mere end det gør den, så skal jeg lige have... Okay, så skal jeg købe den samler. Det kan jeg godt se. Fint, det gør vi.
sætter vi lige cruise controlleren til. Og så kører jeg lige hen til forhandleren og køber en samler. Så vi hurtigt lige kan få samlet alt det græs sammen. Heldigvis er forhandleren ikke så langt væk, så det er lige nemt at komme hen til. Så connecter vi lige de her to ting af, og så springer jeg lige ind til forhandleren og køber en venerar. Den over. Nu kalder det. Så vi tager sammen. Så folder vi den ud. Og den tager jo et stort skær, så det er kun én gang op og ned. Så det er dejligt nemt. Jeg kunne selvfølgelig have forberedt det her, men så er der noget at lave, kan man sige. Løfter den op. Der kommer toget. Jeg lige får snedet mig rundt der. Inden det forsvinder ud i horisonten igen. Og når vi så kommer op, så fører jeg op under kronen. Kroneværket. Parkerer vi dem herover ved forhandleren, og så løber jeg tilbage. Lige på at kigge på de der baller der, hvor det kom ud af. Korn. Eller chaff. Chaff og korn. Det er en silageballe på 4000 liter. Lavet med det her skønne mod.
hopper lige op i kronen. Og så unfolder jeg samleren, og så løfter jeg pipen. Og så håber jeg på, at det her det virker. Det gør det så med. Nu fylder den op med græs. I det lille kar der. Og der har vi den første græsband, som bliver lavet om til silage. Og man kan faktisk køre videre, mens den arbejder. Og til den her, der har jeg valgt en pink. Ligesom for at kende forskel på, om det er korn eller græs, det bruges. Fjorten tusind liter kan den have i det lille det er fantastisk, og den fylder automatisk op, når det er det der, man kan få vandt rundt der selvfølgelig op på togskinnerne. Unfold. Efterhånden synes jeg, det er mange gode mods til det her FS19. Og mange man kan bruge til, når man spiller i single player. Bagefter her vil jeg lave nogle samme baner af græsklipning, hvor jeg så laver det om til hø, og så skifter jeg den kurve ud til en tom en, så vi kan prøve at se med hø, og det så har vi prøvet med chaff, vi har prøvet med græs. Og så mangler man hø. Strå, det må komme i næste episode. Hvor jeg sikkert har fundet flere mods, der skal testes.
Der kan så man lige blive til en ekstra. Men det kunne være, at jeg skulle binde den og disconnect den. Kan man kører jeg lige over til forhandleren og køber en ny. Må jeg lige have den banket op på. Den skal selvfølgelig vendes rigtigt. Ellers hjælper det ikke ret meget. Sådan her. Det var bedre. Den her skulle jeg ikke gøre sådan, så jeg ikke kunne bruge den. Det hele. Så connecter jeg lige de her to her.
Og lige over til forhandleren og hente en vander. Han har så med en stående her. Så kan jeg passe bedre. Stående er lige... Den her demo-model, han har stående. Har jeg nemlig fået lov til. Sådan det, der var ingen kunder lige nu, så der kunne jeg sagtens lige smutte ind og låne. Og så lad os få testet den. Og den virker jo fantastisk. Og det er igen en krone. Og der omdanner græs til hø. Som der skal testes med det. Den kronemaskine, der holder der nede for enden af marken her, græsmarken. Men det må blive i næste episode. Jeg holder mig til en halv time med testing. I hvert fald første omgang. Og den er faktisk gået nu her, så jeg vil gå ned for enden. Og så fortsætter jeg med næste episode. På et senere tidspunkt for at se, hvordan folk tager imod dette nye koncept. Som jeg håber, jeg bliver bedre til på et tidspunkt. Men det her, det er i hvert fald en start. Så jeg vil sige tak for den her gang, og vi ses. Hej.